Vi filmer nu. Okay, 2 sekunder. Jeg har lavet en ny parodi på Medina, ikke? Handler om kage. Jeg skal lige finde den. Jeg har sendt den til mine venner, fordi de skulle... Altså, jeg sad og kedede mig i går. Så sad jeg på Skype, samtidig med at spille Uno på Kom og Vind sammen med min veninde. Og jeg siger, det gik ikke selv godt for mig, men jeg lod hende vinde, fordi det er hendes fødselsdag. Ja, det gjorde jeg. Ja, det gjorde jeg. Du kan bare ikke indrømme, at du tabte. Nej, det gjorde jeg ikke. Det var fordi, jeg lod mig tage. Det gjorde jeg, fordi jeg vandt her forleden. Så nu får jeg den sang, jeg lavede her forleden. Eller det var i går, faktisk i nat. Så, og det var meget. Jeg skal lige huske den. Siden jeg fik, har jeg siddet inde i varmen. Omkring om mig og baby, du fik mig til at føle hjertevarmen. Men jeg kan ikke uden kage, nej. Og jeg vil ikke have noget andet. Ja, jeg forgud det, men jeg kan ikke få det tilbage. Synes du selv, du bager godt, at du bagte til mig? Synes du selv, du bager godt? Hey baby, synes du selv, det var betænksomt, at du spiste op? Synes du selv, det smagte godt? Jeg er ensom, jeg er virkelig, virkelig ensom. Baby, jeg er ensom, jeg er virkelig, virkelig ensom. Yeah, jeg er sulten, sulten, jeg er sulten. Siden jeg fik, har jeg tænkt på din madring, fordi jeg ved, hvad det betyder. Af mig og baby, du fik mig til at føle, jeg bagte kage. For kage er godt, og jeg kan se nu, jeg skal bage videre. Så nu er kagen kun for mig, kun for mig. Og jeg ved, jeg bager bedre. Så baby, sig mig, synes du selv, du bagte godt, da du bagte til mig? Synes du selv, du bagte godt? Hey baby, synes du selv, det var betænksomt, da du spiste op? Synes du selv, det smagte godt? Jeg er ensom, jeg er virkelig, virkelig ensom. Baby, jeg er ensom, jeg er virkelig, virkelig ensom. Yeah, uden den, uden den, uden den. Uden den, uden den. Jeg er ensom, jeg er virkelig, virkelig ensom. Baby, jeg er ensom, jeg er virkelig, virkelig ensom. Yeah, yeah, jeg er ensom. Uden dig, uden dig, uden dig. Baby, jeg er ensom. Uden dig. Baby, jeg er ensom. Så sig baby, du er lækker. Du kan ikke huske resten. Det kan ikke være den. Sig baby, du er lækker. Baby, du er lækker. Oh. Så sig mig baby, er du lækker? Baby, er du lækker? Uden kaj. Uden kaj. Uden kaj. Det var så den lille parodi på en eller anden sang, jeg fandt på i nat. Ja, det var det. Ja.